Kør, sådan. Goddag, det der Kasper Skamer, vi kører endnu en gang på Zulu TV. Goddag, jeg hedder Kasper, hvad hedder du? Jeg hedder Krille. Goddag, Krille, hvad laver du? Hvad lever du af, Krille? Jeg lever af... jeg har jo et... Du skal ind i kameraet. Godt, jeg lever af at spille musikfiler for andre mennesker. Yes. Betaler du for disse musikfiler? Ja, det gør jeg faktisk. Det er ikke fra Kahul Mafia. Jeg aner ikke, hvad du taler om der. Men du må ikke snakke til kameraet. Jeg aner ikke, Der hvad er du vist, taler og om du der. skal stadigvæk kigge i kameraet. Du må ikke være så forvirret, Christian Krille Larsen. Larsen. Ja. Energi. Energi. Larsen. Møller. Krille. Christian Møller. Ja. Hvad synes du om FIFA 13? Ikke lige så godt som 14. Har du prøvet demoen, eller har du prøvet hele FIFA 13? Jeg har prøvet hele FIFA 13. Og det er lort. Ja, det er det vildeste... Det er det sværeste trick, ikke også? Han forsvinder. Den er faktisk super nem, den der. Der er lige Det lovligt. 3 gange op i den der. Der og så kører er den. lige lovligt meget skrev med i den her video. Fucking... Må jeg spørge om, hvorfor du har joggingbukser på en lørdag aften? Det er jo ikke joggingbukser, det er... Gangnam Style bukser. Det er Gangnam Style bukser. Ja. Og vores kameramand, han er jo helt pjattet med Gangnam Style bukser. Han har spillet den 3 up gange i in timen. the prostitute asshole 3 times. Jeg gør hvad som helst for penge. Gangnam Style. Jeg gør hvad som helst for penge. Yndlingsnummer i Gangnam Style-stilen. Ej, det kunne faktisk være sjovt her. Hvad er en af de bedste kommercielle DJ's i Københavns yndlingsnummer lige pt? Det hedder Jack Beat. Careless. Jack Det er et godt Beach. nummer. Ja, Den gamle, der har remixet og rinsed. Vi er i gang med at filme her, Lyn. ja, men han Er har det lavet dit et... yndlingsnummer? Ja, Kan du men vinde det for I skal mig? lige øve på Med fredag. bas. Skal I lytte med? Der er Krille gæstevært. På The Voice. Bunga. Hør det, dreng, Unga Bunga. Voice, mand. Vi må normalt Unga ikke Bunga. lave reklame her, men Unga Bunga, det styrer. Godt, tak. Der er jeg Krille. sammen med Kent Bager. Vi klipper åbenbart.